fed pæk. Hvad så? Jeg troede lidt, der kom fra mig. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel. Homie, kan du lige repetere, hvad der er sket nu her inden for de sidste times tid? Op- og nedture. Det gode er... Det gode er... Vi behøver ikke tænke på at filme mere. Bortset fra med det kamera. Det dårlige er... er så, at jeg har mistet Mikkel-kameraet. Jeg glemte det i en bus på vej op at handle. Vi snakker fucking første dag her, mand. Men det er også det, jeg siger. Lad være med at give mig sådan noget lort. Jeg kan ikke kontrollere. Oh shit. Det var ikke skide godt. Nej, det er ikke godt. Jeg skal nok finde det igen. Bare tage det helt roligt. Jeg har en plan. Det her er kun for at briefe. På nuværende tidspunkt befinder vi os i Cypern. Det er fantastisk vejr. Vi får nogle rigtig gode øl. Vi har styr på det. Der er bøffer på grillen. Jeg tager lige med. Heste tager jeg faktisk med. Det er ham, der har gang i de her bøffer. Men det her er jo en luksusmenu ud over det sædvanlige. Så det vil sige, at på nuværende tidspunkt står vi med kanonudsigt, palmer rundt om os, drikker nogle kanonbajer og har gourmet på grillen. Det er stjerne, jo. Jeg håber, I har det godt. Men tro mig, når jeg siger, I kan umuligt have det lige så godt som vi har. Sådan er det bare. Skål på det, homie. Skål, Jim. Så er det ved at spise igennem. Det er ikke sviner som sædvanligt. Ja, bare svin generelt. Generelt, ja. Kig jer omkring. Prøv at se der. Prøv at se der. Prøv at se der. Prøv at se der. Der er fri bar herinde for 10 euro. Hallo? Der er fri bar for 10 euro. Lad os gøre det, mand. Nej, lad os lige gøre det. Nej, klokken er 12. Hej. Faktum er, at jeg er snot-stiv. Jonas her. Jeg er lige på promille. Og det var rimelig høj. Rimelig høj! Det vil sige, jeg er på den anden side af 2, ikke? Jeg er kongostiv, og vi har det meget fedt. Og vi er i Cypern, og det er Jante. Seriøst, det er det fyldeste sted, jeg nogensinde har prøvet. Nu prøver jeg lige at dreje kameraet 360 grader. Og hvis du ikke ser en bar på de 360 grader, så må du kraftedeme knippe mig i røven og kalde mig Hans Jørgen. Er du klar? Den vej. Og det er så det, der sker. Det jeg prøver at sige er, at der bare er 360 grader rundt om mit fucking ansigt. Og du skal ikke knippe mig i røven, og du skal ikke kalde mig Hans Jørgen. Det fedeste er, at jeg er sammen med alle mine homies. Og det sygeste er, at jeg er fucking stiv. Jeg drikker vodka. You're number 2, you're number 3, you're number 4, you're number 5, you're number 6, you're number 7. Are you ready? You're number 1. Ready? 3. Tag et ekstra skridt op! Ekstra skridt! We need to do one by one, goal by goal. It's that simple, but girls, this is a wet t-shirt competition, not my granny. Ej, hvor er det flabet! Hvor er det flabet! Make it sexy! Make it! Number 1! Let's go! Number 1, let's go!
Ready? Goes. One second. Hvor er det flabet? Hvor er det flabet? Step forward. Hvor er det flabet? Det er min bil! Hallo? Hvorfor holder min bil her? Hallo? Mikkel, jeg har sagt, at du skal parkere bilen hjemme i garagen. Ikke her jo, Mikkel. Jeg har sagt, at du skulle holde dig hjemme jo. Ja, lige præcis, hvad den skal trække. Jeg kan gøre den. 2 pina coladas. 2. Ikke 20. Nej, bare 2. Vi er de 6 største festmillioner der. Prøv at se den. Hvad siger du til livet nu, Mikkel? Når du lige tager en slurk af livet, faktisk. Det er ikke. Det er seriøst. Ej, prøv at jeg bliver nødt til at sætte mig i de stole. Fucking til. Hvad med dig? Jeg er på. Er folk vilde med din drink? Der er ikke nogen, der kommer og spørger mig om, hvad det fuck det her er. Alle har spurgt os, hvad det her der er. Det her, det er... Jeg tror faktisk aldrig, jeg har smagt så meget pina colada, men det her, ikke? Det smager bare med røv. Og kæft, det er godt, det er. Det er godt arbejde. Jeg håber, I hygger jer med 17 grader og slud på Roskilde. Fordi at vi hygger os rimelig meget her under en palme. Rimelig meget, egentlig. Det er faktisk utroligt så mange, der har valgt at ligge med bare bryster i. Jeg er en fan. Mikkel er fan. Mikkel er stor fan. Jeg har selvfølgelig bryster, som jeg kan tæve rundt, som jeg har lyst til. Men jeg siger da ikke, at det er en dårlig idé. Vi har nu været på mission, mig og Mikkel. Vi har været ude at finde kokosnødder. Og sidder i vores limousine cab her. Mikkel får så lige en... lad os lige se nødderne en gang, Mikkel. Lad os lige se nødderne. Ikke dine nødder, Mikkel. Læg coconut. Hej derude. Det der sker lige nu, Kenneth, det vil han meget gerne fortælle om. Hvad er det, der foregår, Kenneth? Kokosnøddrømmen er ved at gå i opfyldelse. Og er faktisk for nogle mennesker gået i opfyldelse. Så vi er faktisk lige ved at nå, jeg vil sige højdepunktet. Som er at fuck op i kokosnødder. Skål, what up? Skål. Det er fandme sådan en chokolade skal være. Hvor sindssygt det godt. Det er virkelig, virkelig godt, det her. Bum, bum, Ej, bum. det er godt, det her. Homie, han er i CDS lige nu. På trods af, at han egentlig hader Malibu og kokosnød, så spiller det bare. Prøv at se udsigten. Prøv at se, hvor vi er, hvor vi drikker kokosnødder lige nu. Det der sker er, at vi alle sammen har kokosnødderne. Alle sammen. Hvad skete det, sgu? Hvad skal der ske? Lige nu der skal ske det, at vi skal finde noget at spise. Dernede, hvor Justin Bieber han optog hans video. Og så skal vi Det er faktisk rigtigt. Det er ikke engang en løgn. Det kommer I til at se. Og det kommer du til at se. Og det bliver sindssygt. Ja, alle mine venner er her. So I want to tell you something about the good wine, yeah. Nej, det er fandme en hyggelig aften. Vi hygger. Vi har fået god mad. Vi skal i byen. Vi skal til skumparty. Jeg føler mig egentlig rimelig oplagt. Og jeg vil sige så meget, at jeg skal ikke leve i morgen. Hvis jeg lever i morgen, så er det ikke været en særlig fed fest. Slut. Jeg skal på Fantasy Bubble. Skal vi lige se, hvor vi sidder henne. Jeg synes sang. Mamma mia! Okay. Det sker bare på staden hver dag, det der. Er det rigtigt? Det sker bare på staden hver dag.
Hurtig video. Folk er helt smadret fra i går til skumfest. Det var fucked up. Nu skal vi ud på en båd og skyde den af åbenbart. Det er den mest hjernedøde idé, jeg nogensinde har hørt. Mikkel. Altså lettes. Alle er helt færdige. Fuldstændig helt færdige. Det var mig, altså. Der stinker af sved for sygt. So if you're on the top deck right now, just below us is the sheltered area. For those sheltered people. There's also a bar situation there. On the left hand side right now, this is the world famous cliff jumping area. And hopefully somebody is going to jump off the cliff today. And the guys. Your wish is mine, so you don't have to lie. You want it bad, so give my Rack City, bitch. Rack City, bitch. 10, 20s on your titties, bitch. After 3, 1, 2, 3, Fantasy Boat Party! Velkommen til McDonald's. Hvad kan jeg hjælpe med?